Så fantastisk, at vi var oppe, ikke? Det gjorde det. Det var så hyggeligt. Ja, det var det. Hun var også tidlig i tiden. Jo, hun det. Ja, hun har også været så aktiv, ikke? Ja, det her var du. Vi har sutsko på, ikke også? Ja. Det var også dejligt at se, ikke? Ja, mor så det nemlig også. Ja. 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 Ja, det var rigtig dejligt. Så kommer dig mor ind, når I er klar. Kommer du ind og lege? Ja. Der skal mor i lovende krammer ind også. Det er fælde hen. Vi så begynde at lege. Hvad? Skal vi det? Det må man forvente sig. Ja. Det må man gerne, ikke? Man må godt lige være likere det, når mor afleverer. Må man i hvert fald. Ikke? Så går vi ind og nusser lidt. Ikke? Det kan vi. Ja. Hun ved lige, hvad hun skal gøre for. Ja. Yeah. Du er også en dejlig pige. Ja, du er. Kan du så vink til mor? Kan vi så vink til mor? Ja, så er du god til det, du er. Du er så god til det. Vinke, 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 vinke. Hej, hej. Hvor er du god til det? Det var godt, skat. Ja, vi skal kigge ind. Det er ikke også? Vi skal se her. Er vinduet? Så ser vi mor herude. Hvad? Der var mor. Hej, hej mor. Ej, hvor er du god til det, Signe. Det var godt. Du er rigtig god til det. Så går vi hen og siger hej. Godmorgen, Signe. Ja. Ja.